Godmorgen, vi søger Gert Risborg. Jamen, det er mig. Kom lige med ind. Vi vil gerne bede mig om at følge med på stationen. Vi vil gerne tale med dem. Det er jeg bange for, at jeg ikke rigtig kan lade sig gøre. Jeg er lige på vej til Bruxelles. Jeg er bange for, at jeg må insistere. Og hvad er det, der er så vigtigt, at det kan vente? Det drejer sig om morforsøget på Jan Erik von Bæk. Altså, Rikke... Få det hele med, Marker! Ellers kan jeg godt skrive det ned til dig! Jeg vil bare gerne finde den rigtige. Ja, prøv at se her. Kæmpe patter. Fed historie. Det bliver ikke mere rigtigt. Kom. Hey! Jan, hvad fanden er det for en fucking listepik, der står der og rager på dig? Ja, så prøv at, jeg er sgu ikke din dame. Listepik, ikke? Inden så fucker du af. Du har 3 sekunder, ikke? Nej, det gør han ikke. Nej, hold kæft, når jeg siger, han skal slikke sin egen kugler, ikke? Prøv at give det godt stop. Giv det en, to, tiden er gået. Johnny, værsgo. Okay, kom så, drenge. Sidste 5 minutter, kom. Er du sgu lydelig at se på os? Du har sin stok i hånden. Nu kan jeg passe, det er ikke sjovt, det der. Kom så. Send bilerne herop.